Vi har jo løbeænder her på matriklen, og de bor herinde. Vi vender lige kameraet om. Og der er faktisk rigtig mange ting, som jeg ikke ved om ænder, men de har sådan et revsikret hus her, hvor jeg gemmer dem ind om natten, selvom de egentlig ikke rigtig har lyst til det. Og altså, der er mange ting, jeg ikke ved om ænder, men de lægger jo æg, og det gør de hernede i det her lille hus her. Og så opdagede jeg en dag, at de simpelthen gemmer deres æg under halmen. Og der lå faktisk 15 æg. Nu har jeg taget lidt af dem med ind. De har ligesom sådan stampet sådan en hård rede hernede omkring. Det er sådan helt hårdt det her. Nu har jeg lige skiftet lidt af halmen her, så det ser lidt mere rent ud. Og så er spørgsmålet jo... Så er spørgsmålet, gør de det, fordi de gerne vil begynde at ruge snart? Eller gør de det bare sådan per natur, at ude i naturen, at der så ikke skal komme nogen rovdyr og spise dem? Og hvor mange æg kan der egentlig være under en rugeand? Jeg ved, at både hanner og hunner ruger. Og gælder det så også løbeænder? Det er et godt spørgsmål. Men i hvert fald så tager jeg lidt af æggene og lader nogen ligge. Og så håber jeg på, at de på et eller andet tidspunkt lægger sig. Det kan også være, at de tænker, at vi lægger os først, når der er 15. Og så bliver jeg ved med at fjerne nogen, og så lægger de sig ikke. Det er også en mulighed. Men det er i hvert fald noget af det, som er til afklaring senere. Ja, vi må se.